En Samka med hjemsted i Rudkøbing er på vej til Ærøskøbing. Her skal den hente 185 tons byg, som skal sejles til Svendborg. Hvor meget tjener du på sådan en tur? Ja, tjener det er så meget sagt, men der kommer der lidt penge i kassen, så vi kan holde skibet ved lige. Ikke mere? Og blive ved at sejle. Altså, noget overskud, det er meget let, og det bliver altså puttet i skivet. Hvorfor tager du så ikke noget mere for at sejle? Det vil jeg også gerne have, men der er jo konkurrence om det jo. Vi er der nogle stykker om det, og så er der jo på biler og banen, og at vi skal tage højt for jo. Så ja, fragterne, de ligger der, hvor de ligger, hvor altså det giver sådan lige til at holde sådan en damper her. Men I kan ikke konkurrere med lastvognene? Det er svært. Det kan vi faktisk ikke, nej. Hvad kommer det så af? Det kommer sig jo af, at vi har noget der her for ugens skibsafgift, havnepenge, skibene skal betale i havnen, og så er der noget der her vareafgift, som købmanden skal betale, altså afskiber i lastehavn og modtager i lossehavn. Altså en slags skat, der er lagt på jeres erhverv? Ja, det kan man jo godt kalde det. Det er altså til havnenes vedligehold og så videre. Det her, som du fortæller, det gør sig jo gældende for alle de tilbageværende danske coastere. Vi kan faktisk ikke få det til at løbe rundt. Vi bliver ved at sejle. Hvorfor gør I det? Ja, hvorfor gør vi det? Det er et godt spørgsmål. Det kræver selvfølgelig et godt svar, men de fleste, der sejler rundt, de sejler, fordi de kan lide at sejle. Mange af dem, ikke? Og så også fordi det er jo frit. Det er selvstændigt, de er deres egen herre, ikke? Det er vel ligesom landmanden og fiskeren og ja. Man kalder jo også havets husmænd. Ja, fuldstændig korrekt. Så har de vel også, jeg ved, at nogle af dem sejler med adfærdsvanskelige. Ja, det er rigtigt. Det er der nogle af kollegerne i den her størrelse og lidt større, der gør. Og det giver selvfølgelig et tilskud til driften. Det gør det jo. Og det gør du ikke? Nej, jeg sejler med adfærdsvanskelige, miljøskadede, ældre, gamle søfolk. Men skal jeg snuppe den, Lars? Ja. Så vi lige kan... Hvorfor overtager du skibet nu? Det er fordi, jeg plejer altså at manøvrere den i havn for... Ja, det kunne de andre som også godt gøre, men det er mit skib, og det er mig, der er skipper. Ja. Så... Men ham, der lige stod og styrede, hvem er han? Ja, det er jo Lang Laurs, og han er 76 og har sejlet til søs al sin tid. Både i mindre skive og i store skive, i sejlskive, i damper. Så han har prøvet det hele. Det har han. Og så er der fregatkaptajnen, som arbejder nede i kabysen i øjeblikket på vores aftensmad. For vi skal jo også have noget at spise, og så er der... Men det er lige tit ham, der... Ja. I deles om det? Vi deles om det, for vi kan jo alle sammen det her. Så er der tømreren, og han er den, der er ude på fordækket og springer i land og sørger for, at vi får den første trods i land og bliver gjort ordentligt fast. Hvor gammel er han? Han er 68, så vidt jeg husker. Så du er Benjamin ombord? Ja, Benjamin ombord, det er jeg. Jeg er 48. Du er den ladning, I skal ind og hente. Hvor skal den hen? Hvad skal den bruges til? Den skal til Svendborg. Det er en last byg fra Fyns Andels afdeling i Ærøskøbing, og den skal til Fyns Andel i Svendborg. Alt korn fra Ærø sejles væk med coaster, men ellers transporterer man det i lastbiler og med tog. På Fyns Andelsfoderstofforretning spurgte vi, hvad det ville koste for eksempel at sende 240 tons hvede fra Svendborg til Vejle. Der vil prisen for lastvogn, den vil ligge på omkring 40 kroner tonset. Så jeg har spurgt Foss, hvor meget han skal have, for han kan tage 240 tons, hvor meget han skal have for at sejle den ladning til Vejle. Et eller andet sted mellem 38 og 40 kroner. Omkring 40 kroner for at sejle 240 tons hvede fra Svendborg til Vejle. Hvorfor sådan lidt usikkerhed? Der ligger jo lidt konkurrence også. Småskivene imellem selvfølgelig. Det gør der jo, i og med at vi er flere om det. Men du kan altså gøre det for cirka 10.000 kroner, de 240 tons? Ja, lidt under 10.000, ja.
Det vil altså sige, at skibet kan gøre det lige så billigt som lastvognen nu? Det kan det, så længe man kun betragter det som fragt. Men i det øjeblik, at vi sejler med skib til Vejle, så skal vi jo huske på, at vi dels har et stort forbrug af, eller vi har et forbrug af folk til at laste skibet, både mandskab og energi, og ligesådan når vi skal losse i Vejle, og ovenpå det kommer vareafgiften, som er ca. 760 per ton. I hver havn? I hver havn. Og det giver forskellen til lastvognene. Og det giver ca. 3.000 kroner for en ladning som denne her? Ja. Men hvorfor skal lastbilerne ikke betale den samme afgift? De slider trods alt meget, meget mere på havneanlæggene. Ja, det må være et politisk spørgsmål. Ja. Jeg tror i og for sig også, at lastvognene slider mere på vores samfund, end skibene gør. Ja. Men de gode gamle dage, da Svendborg Sund var fyldt med danske skibe, de er væk fra De er væk. Og der bliver færre og færre. Jeg er lige ved at tro, at de skibe, vi har til rådighed i den størrelse, vi taler om her, de kan nok tælles på en hånd. Og de gamle dage, dem kan du huske? Ja, det kan du være sikker på. Dem glemmer jeg aldrig. Hvornår kom du ud at sejle? 1929, der lå skibet her, hvor de lystkutter ligger nu lige akkurat der. En lille tomastet skåner, der hedder Gloria af Marstal. Og ved du hvad? Hen på Søfartsmuseet, der har jeg fået fat i billedet. Ja, der har vi det. Hvor mange mand var I ombord på sådan en? Vi var 4 mand, og jeg skulle lave mad til dem. Du blev forhyret som ung mand og kok? Kok og jungmand. Ja. Kok og jungmand. Ja, jeg har aldrig lavet mad før og blev søsyg. Hvordan de overlevede det forstår jeg ikke, men... Ja, hvordan du har overlevet også. Ja. Hvordan var vilkårene? Hvordan var forholdene ombord? Ja, vi har jo 2 skiftede vagt, og dårligt nok derfor, og så snart der foregik noget på dækket, så skulle frivagten op og hjælpe til efter 20 minutters søvn. Og det, der kunne foregå, det var at sætte sejl eller ræbe sejl? Det var mest, når vi skulle tage dem, når de skulle bruge frivagten. Ja. Hvordan var skiberen? Ja, han var ligesom skipper var flest dengang, og så var lidt barsk. Men det var han vel nødt til at være. Hvordan gav det sig udtryk? Ja, hvis vi ikke kunne styre, så fik vi nogle task. 14 år gammel, har aldrig styret før. Så lærte man det vel også, gjorde man det? Nej, man gjorde ikke. Det tog en 3-4 år. Jeg har et andet billede her. Det er godt nok fra 34, og det var i 29. Kender du nogen af dem der? Nej, det gør jeg ikke, men jeg kender da det ret, for det har jeg stort set. Vil det sige, at der ikke var styrehus? Det var der ikke. Det kunne de ikke have i sejlskivene. Hvorfor ikke? Det kunne de ikke styre bitte vent. De kunne ikke se i sejlene. Aha. Hvad sagde dine forældre til, at du ville ud at sejle? Ja, de ville have haft mig ud tjene ude på land, men heldigvis kunne jeg ikke få en plads på landet, og så kunne jeg få en hyre. Og der var ikke noget her at gå hjemme dengang. Der måtte man ud og forsørge sig selv, når man blev 14 år. Ja. Henne på Søfartsmuseet i Marstal, der har vi også fundet forhyringsprotokollen. Nå. Og det, der var 2 Laurits Andersen. Ja, vi var 2 drenge, der hed Laurits Andersen, begge 2. Ja, vi var ovenikøbet født på samme dag. Nej, han var en måned ældre end mig. Nå, ja vel. Skiberen sagde, så bliver vi nødt til at kalde den ene af jer Pilatus. Ja. Det kan jeg huske, han sagde, at den lå her, da jeg kom ombord. Så står der, at du skulle have en månedlig hyre på 25 kroner. Ja. Men der står også, at du fik et forskud på 88 øre. Hvad brugte du alle de penge til? Ja, men de er automatisk gået til forhyringsagenten. Det har været hans vederlag for at skaffe mig en hyre. Nå, så har han sikkert fået det samme af skiberen. Ja. Hvornår fik I så jeres løn udbetalt? Når vi spurgte om at få nogle penge, hvis vi havde dem til gode, så fik vi. Ja. Det gjorde du i Hobro, gjorde du ikke? Jo, det gjorde jeg. Lad os høre den historie. Tja, nu har vi været en hel måned i søen, og jeg traf jo nogle knægte på min egen alder i Hobro, nogle læredrenge eller hvad de var, og de har jo aldrig nogen penge. Men jeg kom jo til at tænke på, at du må have 25 kroner til at gå ud. Så vi planlagde et slags selskab. Vi gik jo ikke på værtshus i den alder, men vi skulle da i biografen og på konditori og skulle have iskrem, og jeg skulle jo betale gildet. Så jeg gik og agter ud til skiberne og siger, kan jeg få 25 kroner? Hvad skal du med dem? Sagde han, en gammel marstaller, så var det strengt på mig. Jeg skal have dem sendt hjem, sagde jeg. Det var jo bare løgn.
Og siger så, ja, jeg har dem ikke her, men jeg skal en anden snakke med skibsmalerne i eftermiddag alligevel. Så skal jeg få dem til dig. For 25 kroner var jo en slags penge dengang. Så han gik i land og kom ombord igen hen på eftermiddagen. Jeg gik agter en gang til at sige, kan jeg så få de 25 kroner nu da? Jeg har sendt dem hjem for dig, sagde han. Det var slet ingenting at bekymre dig om. Det var ikke nogen god situation. Da du nu gik der ombord som 14-årig, hvad var egentlig din drøm? Hvad var din tanke om fremtiden? Ja, min mening var jo en gang med tiden. Jeg ville gerne hjem og have sådan en lille jagt, hvor der var en skipper og en dreng. Der ligger en lige derovre. Ja, der ligger en lige derude. Men Laurits Andersens drøm gik ikke i opfyldelse. Ikke helt i hvert fald. For da han havde penge nok til at realisere den, var der ikke længere brug for de små skibe. Omkring år 1900 var der 400 skibe i nærtrafikken, de fleste med sejl. I 1938 havde vi 500 coastere, hvoraf ca. 100 var stålskibe. Men i dag er der kun et halvt 100 tilbage, og de må slide hårdt i det for at eksistere. Lastbiler og tog har overtaget transporten, og tyske og hollandske coastere bygget med statsstøtte forfører de danske skibe stor konkurrence. De to lande har nemlig hjulpet erhvervet med billige lån til nybygninger og med meget lempelige bemandingsregler, mens vi i mange år krævede 3 gange så stor besætning, og i stedet for støtte lavede vi store afgifter på sejladsen. Og hvad sejlede man så med der før i tiden? Der var jo korn, og der var foderstoffer, og der var gødning fra fertiladeplast, og kalksten, og der var foderkalk og jordbrugskalk. Så var der cementfabrikkerne. Ja. Dansk Cementcentral. Der var jo flere tusind skibe om året, der blev flyttet med cement. Der lå 4, 5, 6 skibe hver dag ude ved Rørdal og lastede cement. Og i Mariager, hvor der også var en cementfabrik, der lå der også mange skibe, ikke så mange som i Aalborg. Og de gik så rundt til alle de danske provinsnavne. Alene i Svendborg, mens jeg var her, der havde vi mindst 3-4 skibe om ugen med cement. Det var småskibe. Og det gør man ikke mere? Nej, det er slut. Ja. Så alene det var jo et stort minus. Og brugerne var jo også et minus. Så noget som superfosfat, som jeg har sluttet i hundredvis af skibe med superfosfat fra Kalundborg. Da brugerne kom, Lillebæltsbroen kom, så forsvandt noget af det. Ikke? Og senere forsvandt det successivt. Og så er der gødning, eller salpeter fra Norge. Og i dag, der sagde de salpeter jo flydende. Så hele den salat, den er også stoppet. Og så sagde de jo, så var der omlægninger i København. Der kom jo de store, og i Aarhus. Og også her i Svendborg havde vi omlægning. Altså de lossede for eksempel her til Fyns Antel, så lossede de ind til landsiden, og så lå alle småskyen på siden. Og så lastede de, når de kom fra Brasilien eller fra Sortehavet, russerne, der kom her, så blev det så omladet småskyen. Og alt det går med last og så, ikke nok med det, men så gik de også de små skibe, de gik jo til Tyskland og til Polen. Der var trafik for eksempel fra Danzig i gamle dage, masser af oliekager og andre ting. Og så var der briketter, og brunkulsbriketter. Og så lastede de salt i Lübeck, nede fra salthusene. Og det gik, for eksempel altid sige, de lossede i Svendborg, så sagde Slander til, at du kan finde der salt fra Lübeck. Og så sluttede vi der salt, for eksempel til København eller stensalt. Og så lå det til i København. Der var altid noget på. Du har ikke set Sampa i lang tid. Nu har du lige været omkring og set det. Hvad synes du om skibet? Helt fantastisk. Og alene det, når det første man gør, og kommer, da jeg ser ombord, så kigger jeg hen på dækket. Der er jo ikke nogen rust eller noget. Du kan ikke se en plet. Og så kommer der ind op og trappen, og det hvide maling, og det hele. Det er bare. Ja. Og nu ser jeg for eksempel salongen derinde, som jeg lige har været inde i. Den ser ud fuldstændig som den dag, da jeg var med på eller ved Staveløvningen. Altså nu er den 35 år gammel. Den byggede i 56, og i dag har vi 1991. Den ser lige så godt ud som den dag, den løber staben. Det gør den. På et tidspunkt, hvor det så allersortest ud for kystertrafikken, der bruger du 600-700.000 kroner for at købe Sampa. Var det særligt klogt? Nej, det var det faktisk ikke. Det kommer an på, hvordan man betragter det. Jeg har altid ønsket mig en Carolina. Det er en gammel drengedrøm, der er sådan set er gået i opfyldelse. Jeg er barnfødt i Forborg, lige nede ved vandet, og har flasket dernede ved stranden lige siden jeg kan huske. Startede med en lille jolle. Så kom jeg ind til den lokale skibsmaler som bydreng, da jeg var 13-14 år. Det var der midt i 50'erne, slutningen af 50'erne, hvor de her Caroliner, de kom. Og det var noget Marshall, helt flot. og det var simpelthen bare
sagen. Ikke? Det allerbedste, der rigtige skive og så videre. Sammenlignet med det, med trægalleaserne og de små jernskive, som man havde købt ind fra Holland og Tyskland, der var det jo simpelthen bare skivet. Ja. Ikke sådan en Carolina. Og dem kiggede jeg på som dreng, ikke? Jeg kan især huske Monsunen af Svendborg og Helica, Marstal, og de kom der, det var nye skiver. Det er sådan noget, der er blevet sættende. Du gjorde også noget i drømmen, ja, det gjorde jeg jo dengang. Jeg sparede jo sammen som alt det, jeg kunne, ikke? Men, du havde en lille cigarkasse, der stod Caroline på. Det er rigtigt, det gjorde der, ja. Hvor meget fik du egentlig samlet op i den? Nej, det kan jeg ikke huske. Men altså, så gled det sådan lidt hen, så... Men dit egentlige erhverv, det er jo slet ikke at være skipper. Nej, det er det ikke. Jeg kom i lære som skibsmaler hos maleren i Forborg. Og så har jeg så indimellem sejlet. Og så på et tidspunkt i 1982, tror jeg det var, der købte jeg altså en lille hollandsk bygget coaster, der lastede 140 tons, den gamle Solita af Middelfart. Den hed på det tidspunkt lige Leda, det gør den vist stadigvæk. Og den havde jeg i 5 år, og lå at sejle med, også her i Ærøskøbing og Svendborg og Indenrigs, og en gang imellem til Hamburg og sådan noget. Så bød lejligheden sig med Samka, efter et større researcharbejde, må jeg nok sige, at den var til salg, og jeg kunne få det. Du hørte vi slander fra Roseskibet, så flot. Er du meget øm over det? Ja, det vil jeg nok sige. Du vil for eksempel ikke tage en last skærver? Nej. Hvorfor ikke? Nej. Vi sejler ikke med noget, der ridser eller kriser. Det gør vi ikke. Så bliver det jo heller aldrig en forretning. Nu beklager du dig sådan lidt i starten. Så skal man se lidt på, altså jeg vil godt bevare den her, og da det er en af de få, faktisk, nej jeg vil ikke sige den eneste, men en af de få, der er bevaret i originalstand. Ja. Og faktisk et stykke dansk skibsfartshistorie. Og så synes jeg ikke, man skal byde den alt. Og jeg skal også holde den selv. Så, det svarer lidt til at skaffe sig en veteranbil. Fuldstændig. Ja. Fuldstændig. Nogle kan lide gamle biler, og nogle kan lide gamle sejlskive. Det kan jeg jo også, men altså... Ja, det her, det er så sådan set fortsættelsen af de gamle sejlførende skive, som man nu ser en hel del til. Men en forretning, det blev det altså ikke. Det blev det ikke. Nej. Nu bliver det jo heller ikke billigere af, at du sejler med firmandsbesætning. De nye regler siger jo, at du godt må sejle med 2. Jeg må godt sejle med 2 mand, ja. Det må jeg godt, men det er jo folk, der er med for fornøjelsens skyld. Og det hjælper selvfølgelig med til at holde sammen på stumperne. Det er vist noget af det skidt arbejde, det der. Ja, det er det jo, mand. Det. Kan I ikke få korn til at løbe derind af sig selv? Det kan vi ikke, nej. Det skal skuffes op under. Det er det, der gør det her lidt ældre model af et skib. Jo, men der er en pæn stor lue i alligevel i forhold til mange af de andre. Ja. Men i Ærøskøbing skal vi trimme det selv. Det skal vi ikke andre steder. Jeg har egentlig indtrykket af, at du har en ganske god pension. Hvorfor går du ikke hjem og nyder livet? Men det kunne man jo også, men nu har jeg været inde på søfart i over 50 år, så kan man ikke bare lige glemme det. Man skal ind i miljøet en gang imellem. Ja. Er der også lidt mere at komme hjemmefra? Nej, men jeg kan ikke gå og passe have og hus altid. Nej. Det kan jeg ikke. Jeg skal ud i havnene. Ja. Jeg ved, du bliver kaldt tømmeren, men det er jo egentlig ikke din rigtige titel. Nej, jeg har sejlet tømmermand for mange år siden. Ja. Og så hænger sådan man får næsten altid et øgenavn, og det har så hængt med mig. Ja. Men hvad har du egentlig været? Ja, jeg har jo sejlet AP Møller i 34 år, og sejlet som tømmermand i 5 år, og så har jeg gik på navigationsskole og har været navigatør i 29 år. Hvor er de 20 år som skipper i forskellige... Jeg har været i 31 Mærskbåde, hvor jeg er 16 som fører, og blev pensioneret som 65-årig. Ja. Tømmeren, det er et navn, det har altid fulgt dig? Det har fulgt mig altid, og det her jeg stadigvæk. Jamen, de kalder det også kuk ombord. Ja, men det er hjemme, der her jeg kuk. Kært barn har mange navne, jo. Ja. Hvad dækker det? Det var fordi jeg ikke kunne sige Knud, da jeg var lille. Nå. Ja, det er ikke noget med, at du har været kok også.
Nej. Men nu går det lidt bedre med snaktøj. Dengang var det ikke så godt. Jeg ved også, at du kan ikke arbejde uden den cigar i munden. Det kan jeg, men det er sådan efterhånden. Jeg ved godt, jeg ryger lidt for meget. Nå. Men jeg må hellere lægge den for ellers. Det er der måske nogen, der siger til dig. Ja, det siger min kone i hvert tilfælde. De kan ikke høre, hvad jeg siger. Jeg ved, at mange skibskaptajner på de store skibe egentlig har et ønske om at gå i land. Og hvad er det, der gør det? Ja, det er jo nok ansvaret, og det er efterhånden meget stressende, kan man nok sige. Der er jo, det bliver mere og mere forceret, og mindre og mindre folk i skibene, og det kan man sige, det er jo, der hænger meget ansvar med, og derfor er der mange, der stopper, når de bliver 60, og måske før. Men du lå da pensioneret, da du var 65. Ja, det gjorde jeg, for jeg vil gerne, nu kom jeg lidt sent i gang, så vil jeg gerne fortsætte. Ja. Jeg vil endda gerne have fortsat lidt længere, men det måtte man ikke. Pensionsalderen i A.P. Møller er 65, Ja. og der skal man gå. Nå, det skal man. Ja. Men så får du lidt kompensation ved at sejle her. Så får jeg lidt ved at sejle Som matros. her. Som matros, ja. Og styrmand. Det kan man godt sige. Ja. Men hvis ikke jeg kunne sejle med her, så har jeg taget ud et par måneder om vinteren som styrmand. Eller i hvert fald med en coaster på Middelhavet eller sådan noget. I har det egentlig mægtigt godt med hinanden, har I ikke? Vi har det ganske udmærket. Jeg har sådan lagt mærke til, at I går og driller hinanden lidt, gør I ikke? Ja, det hører jo med til billedet, jo. Ja, især dig og Laurits. Nej, vi driller ikke lang Laurits som af. Det gør vi ikke. Nej. Jeg ved også, skibet det kaldes pensionistlinjen. Det er kaldt pensionistlinjen, ja. Og det er det sådan set også. Jeg er jo en af de yngste. Jeg er kun 68, jo. Det er jo ikke noget. Ja, det er jo ikke noget. Nej. Hvordan fordeler I egentlig arbejdet ombord? Ja, vi har jo faktisk samme arbejde rundt omkring. Så vi skifter til at laste og losse og fortøje og sådan noget. Og sejle skibet også? Og sejle skibet. Det kan I alle sammen? Det kan vi alle sammen, ja. Og vi har jo skifteeksamen. Tømmeren og så jeg. Ja. Og Men må jeg godt lige spørge, har du nogensinde tidligere i din tilværelse været afgivet til køkkentjeneste? nej, det har jeg ikke. Det kan jeg ikke huske i hvert fald. Det er mange år siden. Fordi du blev jo søofficer. Hvad sluttede du din karriere som? Kommandørkaptajn her, som chef for Langlandsfronten. Og på et tidspunkt, så jeg ved, du har i flere omgange gjort tjeneste på Kongeskibet. Ja, det første gang, det var i 48, altså 1900, så ikke 1800. Og der var jeg navigationsofficer, og det var jo god gamle kong Frederik. Han var jo en herlig mand, han var jo også søofficer. Ja. Og det var nogle dejlige etapper, vi havde med ham. Han elskede sine officerer, og vi var altid med. Så Senere blev du chef for Kongeskibet. ja, det var i 73 og 74. Og det var jo den nuværende dronning. Ja. Et af de første takter. Nu har jeg snakket lidt med de andre, og jeg har fundet ud af, at ved en bestemt lejlighed, det er nok Kærteminde, der dirigerede du med et orkester. Er det rigtigt? Kan du huske det? Det har de fortalt mig. Vil du ikke fortælle det? Det var jo ikke. Altså, nu hører den historie. Nå, jamen altså, det var... Vi skulle til Kærteminde. Det var den første tur, vi skulle til, og der var mange mennesker på kajen, og jeg havde ikke taget med faktisk agt for strømmen. Den gik altså indad, og vi fik også fat med en fortrøjsen. Men så... Kunne agterenden ikke svinge ind? Nej, det skulle i hvert fald noget tid. Så orkestret spillede Da Capo flere gange, og så var der en, der stod nede på kajen og råbte, "Bunden af røv!" Men jeg kom i Ekstrabladet. Ja. Ja, fordi de sagde, at han kan sgu med noget her, ham der. Hvordan har man det som kaptajn i sådan en situation? Nå, det er jo ikke sådan særlig skægt, men... Sved på panden? Men du ved, journalister skal man ikke altid handle. Nå, nej, men åbenbart heller ikke med skibskaptajn. Nej. Så det gik mig. Ja. Du, hvad synes du er sjovest? At være chef på Kongeskibet, eller gå og knokle her på Samka? Ved du hvad, det er to vidt forskellige ting. Men det var da en stor oplevelse at være chef i sin tid, og vi kom jo meget rundt, både i Frankrig og Island.
Finland og England og så videre. Det var en stor oplevelse, men da jeg så blev pensioneret, jeg var 60, med 71 nu, så tænkte jeg, det her, nu skal man opleve noget nyt. Og så traf jeg jo først skipperen der, han havde en lille bitte en coaster, han havde købt. Før samkast. Ja, og der sejlede jeg som skipper et års tid, fordi han havde ikke sejltid nok. Nej, og du har jo de store navigationspapirer til sejle. Ja, det fik jeg jo Ja. i sin tid. Mange år inden. Ja. Hvordan er I indkvarteret ombord det? Det er da af til, I skal sove. Ja, der er et lokal der. Det er til styrmanden, og der sover jeg jo gerne, når tømmeren og jeg sejler med. Ja. Og tømmeren, han har det andet. Tømmeren, han har kaptajnens lokal. Ja, A.P. Møller-kaptajnen. Han har. Ja, A.P. Møller-kaptajnen. Men hvad så med skipper? Han plejer da at bo i de fine kvarterer. Ja, men han synes, vi er så gamle og fældige, at vi skal ikke bo foran masten, som man siger. I gamle dage, der boede matroserne jo altid foran masten. Og så krød han selv derude. Så bor skipper og Lars derude foran. Skipper og så jeg, for jeg flyttede derude for Laurits, han er så langt jo. Han kan ikke ligge i de køjer derude. Ja, vel så skifter I. Så, ja, Ja. så skiftede jeg rundt der. Nå, for lidt siden, der sagde tømmeren, at de andre aldrig drillede dig. Er det rigtigt? Nej, det passer ikke, for vi driller hinanden. Hvad driller du tømmeren med? Ja, blandt andet med, at han er altid på slakkekur, men det hjælper jo ikke noget. Og der er også noget med, at du påstår, at du har tjent mere, end han har. Nej, jeg har i hvert fald tjent lige så meget. Og hvad har du sejlet som? Jeg har kun sejlet som matros Hvor henne? i amerikanske skive. Hvor var du henne i 1940? Her. Der lå vi i Baltimore med en Mærskbåd. Hvordan var det egentlig at være dansker den 9. april 1940? Ja, det var ikke det bare sjovt. Hele dagen satte i radioen, Danmark har overgivet sig, Norge forsvarer sig. Så nordmændene blev jo råbt til skyerne. Hvad så under krigen? Hvad lavede du da? Ja, jeg sejlede med amerikanske skive, og det var Amerika kom med, der måtte stå med en gammel svensker ned fra overfor staterne, som gik op til Halifax, Canada, for en konvoj over til England. Ja. Så du sejlede altså konvoj? Ja. Jeg har hørt om de der konvojer, at det var noget af en barsk oplevelse. Var det ikke det? Jo, det kunne det være i hvert fald. Ja. Og jeg ved, du er ikke meget for at snakke om det. Noget af det kan jeg det mest. Jeg kan fortælle om min første rejse. Vi var jo 100 rejer, og vi havde kun en gammel fisketravler som konvojbeskyttelse. Så i midten af Atlanten, der kom der reporter ind, og der var tyske ubåde. De her 6 engelske skive med en specielt værdifuld landing, den ville de absolut have i havn, så vores eneste beskyttelse forlod sammen med de der 6 større både, så de tog en anden rute. Gik man ikke rundt og var bange hele tiden? Jo, man var jo 100 rejer, men det kan man ikke blive ved med at være i ugevis, månedsvis. Efterhånden går det i skarpe kanter af frygten, så bliver man ligegyldig. Ja. Blev du torpederet selv? Nej, jeg er aldrig blevet torpederet. Jeg var svineheldig. Ja, men har set? Ja. Nå, det du er i gang med før, hvad er det for noget? Det er en klokkeknæbel. Det er sådan nogen, du har liggende her foran. Ja. Hvor har du lært at lave sådan noget? Ja, der rådvis os en af dem. Det har jeg lært af at se på andre. Det er en klokkeknæbel. Og det her, det er en til en mindre klokke. Den er knaldhård, den kan virkelig få en klokke til at klinge. Ja, men det er ikke den der, de ringer med. Den her, det er sådan en kammeholder. Man kan jo sætte 25 kamme i den. Ja. Men det var sådan noget, man lærte, da du kom ud af sejle? Ja, hvis man havde interesse for det. Det var ikke noget, vi skulle kunne. Det var nærmest husvidsarbejde. Ja. Så du snakkede om der tidligere, at du havde en drøm om at komme hjem og få din egen jagt, altså få din egen lille coaster, om man så må sige, ikke? Det lykkedes ikke helt, vel? Nej, for der var ingenting for dem at lave, da jeg kom hjem. Men en båd fik du? Ja, så købte jeg et fiskefartøj i stedet for. Og fiskede alene med den i nogle år. Hvor gammel var du, da du begyndte på det?
54. Ja. Hvornår solgte du? Solgte du den? Nå, den solgte jeg vel 10 år senere. Du, dine skibskammerater har fortalt mig, at du kan en masse sømandssange. Og jamen, sådan kan jeg jo ikke. Det påstår de godt nok. Det kan jeg Det kan du ikke, men du kan spille. Ja. Vil du give os et nummer? Ja, det ved jeg da godt. Det er et flot harmonika, du har der. Den er gammel. Ja. Hvor gammel er den? Ja, den er nok bygget før Første Verdenskrig, er jeg sikker på. Men jeg købte den i Marseille, Frankrig, i 1951. Ja. Som brugt. Hvad skal vi høre? Ja, du kan jo få en gammel engelsk shanty, Rolling Home. Lad os høre det. Når det kunne samle besætningen. Ja, nu er vi jo færdige med det mest beskidte arbejde. Så er der Med at lige last byg, ja. Ja, Så skal vi have lidt at skylle halsen med og sætte os snakke lidt. til at snakke. Det gør I meget, gør I ikke? Det gør vi. Ja. Det gør vi. Vi går vendt verdenssituationen mange gange på sådan noget. Snakker I også om de problemer, coastertrafikken er inde i? Ja, det gør vi da. Det er klart. Mener I, at der er en chance, der er en mulighed for, at coasterne kan overleve? Ja, det skulle man få. Rent uddannelsesmæssigt. I gamle dage, der kom jo næsten alle søfolkene til de store skibe, de kom fra coasterne, eller fra sejlskibene herhjemme, og det har coasterne jo overtaget. Det er altså, du mener, det er nødvendigt? At Ja, det er for uddannelsesmæssigt set. Ja, det tror jeg bestemt. Ja. Jo, men det kan heller ikke hjælpe, at kosterne de holder op, fordi beredskabet herhjemme, det er et øsamfund, så det er faktisk nødvendigt. Så hvis der skulle ske noget igen? Ja, Ja. det synes jeg nok. De har også slået meget på miljøet, har I ikke? Vi kan da bare kigge over. Vi kan da kigge på vores egen ø, som er Langeland, ikke? Den bliver jo nu af, hvad skal man sige, af de offentlige myndigheder betragtet som et fastland. Vi er kun forbundet med en betonstreng. Og nu har de lige her for ikke så lang tid siden gravet sprængbrønde til, ikke? Og så er Langeland pludselig en ø. Ja. Ikke? Og så er der skulle hverken sygehus eller noget der, de tager fra os. Så skal der da noget transport til vest, og så frem det falde, ikke? Men hvad skulle der til, for at coasterne kunne overleve? Ja, vi skulle have lidt mere lige konkurrencevilkår med landtransporten. Jo, jeg ser fregatkaptajnen kigger på. Vi skal have lukket Nå. op. Vi skal have lukket op, skal vi ikke? Jo, det skal vi da. Ellers så Hvad var det, du var ved at sige? Det først, at, ja, jeg siger, at vi skal have lidt mere lige konkurrencevilkår med landtransporten. Det vil altså på bane og bil. Ja. For vi er jo faktisk, synes vi, indtil for nylig et glemt og gemt erhverv. Er det ikke jeres egen skyld? Det kan man vel ikke rigtig svare nej til. Jamen du, hvis man nu taler om, hvad siger I andre siger? Ja. Altså jeres konkurrenter, det er lastbilerne, det er DSB. De kører jo ikke med gamle Ford-vogne eller BSA motorcykler, vel? Altså du sammenlignede selv skibet med det. Ja. Altså de har moderne udstyr, det har I ikke svært for at få. Nej, så kan vi ikke sammenligne os med DSB, for det er jo meget. De kan jo snilt, om jeg så må sige, anskaffe sig nyt og moderne materiel, ikke? For hvem betaler det? Mm. Og de kan få nogle bedre skinner, de kan køre hurtigt på, hvem betaler det? Hvad laver I om vinteren? Sejler I med Samka? Jo, vi sejler der af og til, når der er noget at sejle med. Men vi mødes jo også hernede hver lørdag, hvis vi ligger hjemme. Og det gør I? Ja, der mødes vi og slår en slur af. Alle fire? Ja, ja. Hvad snakker I så? Og så også, der er enkelte andre indvidte. Ja, men man skal høre til. Ja, man skal høre til det, ja. Ja. Det skal man. Til Og så er pensionistlinjen. det kun Ja. for mænd, jo.
Ja. Kun mænd? Ja. Nå. Ja, det siger fanden. Ja, men altså, det Skulle synes der jeg. snige sig en enkelt nylig dame ind, så gør det heller ikke noget, men det Ja, er nu er det også sgu lidt de små. sjældent. Nå, det er lidt for sjældent. Ja. Ja, jeg har i hvert fald en fornemmelse af, at pensionistlinjen, den fortsætter i hvert fald nogle år endnu. Det håber vi. Det Det håber vi. Skål på det. Ja, skal vi ikke det? Nu snakkede du om vi sejlede om vinteren, det gør vi jo, men så jeg har vist sagt før, at vi sejler ikke med noter, risser eller griser. Og hvis der er is, så risser det altså, og så sejler vi ikke.